er godt Brøndby-spil her. Lasse Wien igen er med til at sætte op, og den der aflevering perfekt ind til Hurt, der lige præcis kommer en brødkæle af et sekund. Vinder hurtigt boldene tilbage. Fornuftigt på bolden, prøver at spille i mellemrum. Dybt her, som jeg også ser det her. Ikke hele tiden nogen, der er klar til at løbe. Og den der aflevering, der kommer Hurt. Sat op af Hedlund, et Brøndby-mål lige efter bogen selvfølgelig. Og det er på et tidspunkt, hvor de virkelig har rullet sig ud og viser frem fra sin absolut. Super, super fin løb af Hedlund her, og så kommer bolden netop mellem forsvarsspilleren, og der ved man bare, at Ure er klart hurtigst af alle i Superligaen. Kommer ind der, hvor det gør rigtig ondt. Smidl har ikke chance for at nå ham, og så sparker han usvigeligt sikkert ind. Det er jo ikke de mål, man normalt ser for Ure, hvor det er usvigeligt sikkert, men det her det er altså rigtig godt afsluttet. Seks sæsonmål er han dermed op på, Michael Ure. Pindy. Det er afleveringen. Det er godt slået. Ja, det er det. Og den der. Og Dahl Hente står hurtigt sammen her. Lusker stille og roligt op mod midtercirklen. Og nu skal han så ud og se nærmere på den. Det er okay, synes jeg, han selv gør. Det har jeg egentlig... Der synes jeg ikke, vi kan se noget i hvert fald på den. Har Peter Kjærsgaard besluttet et eller andet? Ja, der er straffespark, her hvor han skal udfordre Svæbe og forsøge at udligne for Sønderjyske. Her hvor der er spillet 41 minutter og 10 sekunder, godt og vel. Går han til bolden, stille og roligt rutineret her, og lidt heldigt måske i virkeligheden, at den havner ind i kassen. Men det er en kendsgerning, at en var situation har bragt dem tilbage i en kamp, hvor de egentlig var lidt på vej ud, må vi sige. Og den ryger jo altså under Svæbe, fordi at, det er altså ikke ret godt sparket af Anders K. Jebsen. Svæbe, der er nu. Anders K. i hakkeren til. Ja, det er fint. Jeg skal nok sige til, når du rammer rigtigt. Fint bold her. Det der er endnu bedre for Brøndby. Lasse Wien. Første gang, han egentlig ikke rammer bolden ordentligt, og det var det allervigtigste i virkeligheden. Ure, som lige pludselig genfinder sig selv. Radosevic spiller den dybt her. Ure spiller fremragende aflægning på tværs. Defensiv midt selvfølgelig, som er hans primære funktion, og så altså nu venstre bakke uden de store problemer her, hvor Ure rykker ind i feltet, og det bliver skråt tilbage igen. Brugs for afsluttet, den bliver reddet derinde på mållinjen. Der var det altså tæt på en... Sjovskoring af Brøndby. Hardemann spiller den på tværs her igen, et cutback, som man så ser igen, og så bruger den sparken. Rutineret her af Albeck. En pindy. Simpel aflevering, men efterfølgende skud fra Anders K. Jacobsen over i den virkelig kompetente afdeling. De har lige snittet undervej. Lindstrøm på tværs. Slimane, der er en i åbning, der er der. Og den udnytter han til at bringe Brøndby foran med 2-1. Har ikke været på banen i ret mange minutter her, da han banker den ind. Man kunne næsten se, at det ikke kunne gå galt. Den vinkel, vi ser her og kigger på scoringen i. Talentfulde spillere, der også har haft lidt udfordringer rent spilmæssigt her hen over den her sæson. Så han fik gennembrud i foråret. Og det der, det er formentlig det, der skal til. At de lige om... ganske kort tid kan række armene i vejret som symbol på, at de har vundet en fortjent sejr på 2-1 i en kamp, som Sønderjysk også var med til at bidrage godt til.